Hej YouTube, og lige nu vil jeg sådan lige en blog-aktig dag. I dag skal jeg prøve at lige se, hvad jeg går og laver stille og roligt. Eller... Så vi går også ned og cykle lidt i dag, og så kommer jeg også lidt til at forstukke alle ting. Eller. Så jeg vil lige vise et klip her, så jeg går ud. Klippet faktisk. Lige nu i aften, så skal jeg se håndboldkamp, så jeg vil lave sådan en... Jeg kommer til at lave sådan en lille blog ud af det. Og lige nu så har jeg lige pause, og så er jeg lige lidt skændeligt. Så jeg vil vise, jeg vil næsten så med spillet, jeg kan med spil. Så er pausespillet, der kommer en video med. Så jeg vil blive videre faktisk, så ses. Jeg blot. Så vi nu er vej til Løbber, så vi ser det hjemme. Der kommer en klipper. Så lige nu, så er vi faktisk lige herude lidt ved eftermiddagen af bussal. Der er lidt... Ej, der er tøft strøm eller på bilen. Så vi er på fald lige nu, så vi lige op lidt, når jeg kommer tilbage eller på efterskolen igen. Så jeg vil lige blive videre. Det var en hårdt, vi sad lidt i taxaen og... Så vi vandt, det var Aalborg mod Skanderborg, det sad 23-26. Hvor Skanderborg vandt faktisk med 6 penge. Det var tæt kammerne, der er mange der har lavet lidt smule fejl, men jeg opdagede faktisk, at jeg blev lidt smule genkendt på, men der er mange piger, der kiggede på mig faktisk, eller måske man godt mærke til det. Så husk at like og snakke lidt med det her, så ses. Hej.